Så skål. Skål. Mine damer og herrer, velkommen til Total Lokal. I dag er jeg i Kolding. Yes! Endelig er jeg i Kolding. Jeg har drømt om at være i Kolding. Jeg skal mødes med en, der hedder Marius Bach. Han tryller, han er danser, og han kender lidt til Kolding. Lidt mere end mig. Første sted, jeg skal mødes med Marius, det er i en pølsevogn, der hedder Frederiks Pølsevogn. Forresten, nu når jeg har jer, prøv lige at subscribe på den her kanal. Fordi det vigtigste i mit liv, det er, at I subscriber på YouTubes kanalen Hungry, så jeg kan få flere subscribers og flere likes. Kommentarer, dem vil jeg gerne have. Skriv en kommentar, hvad synes du om mig? Og så skal I også, hvis I har lyst derude, så skriv en mail til mig. Jeg får ikke særlig mange mails. Min mail står her. hoffe@hungry.dk. Skriv en mail til mig om, hvad det skulle være. Marius, han står derhenne. Er du nervøs, Søren? Er du? Jeg synes bare ikke, jeg kan mærke det på dig. Marius! Er det Marius? Daniel, for... Det er Marius. Godt at se dig. Godt at se dig. Lang tid. Hvordan går det? Ja, det går godt. Er du flyttet til Kolding, eller hvad? Overhovedet ikke skid. Men altså... Du har været i Kolding. Jeg kørte forbi Kolding, ja. Okay. Ja. Jeg synes bare, vi snakkede om, at du viser rundt i Kolding. Ja. Jamen, jeg har da også researchet. Okay. Ja. Det er dit yndlingspølsevognssted. Det må det være, ja. Okay. Det må det være. Fem. Og det, du har legnet op til os tre? Og nej, så, nej. Nej, det er kun til dig. Det var faktisk lige til mig. Pas på. Må jeg smage den ene? Ja, så skidt. Okay. Så henter jeg en anden bagefter. Så gør jeg lige sådan her. Ligesom en ghost. Gør mig sådan. Vil du se, hvor hurtigt jeg kan drikke sådan en? Ja, er det en challenge? Ja, det er jo YouTube. Skal vi prøve det mod hinanden? Okay. Så skål. Skål. Hvad fanden? Ja. Du tryller? Ja, det er talenter. Talenter for talenter. Ja. Hvordan fanden? Nu er det op på vej ud af næsen på mig. Jeg kan dufte kokke jo hele hovedet nu. Skriv lige i kommentarerne, hvis du kan drikke den hurtigere. Ja. Så kan vi prøve det en gang. Ja. Så lad os få spist den hot. Den spiser du vel bare til almindeligt tempo? Ja, den. Ja, det gør jeg jo altid. Okay. Wow. Det er en stor hotdog, det her. Men den er god. Jeg ville gerne have med ud på lidt det, mig og min far altid var ude på. Ja. Ja. Hvor er det? Jamen, det var Koldinghus. Der har vi været meget. Ja. Det er også et dejligt sted. Jamen, det er skønt. Ja. I Koldinghus. Der er jo Slotsø ved siden af. Nu, når det er dig, der har inviteret mig hen i den her favoritpølsevogn, du har. Så er det mig, der skal anmelde den. Mm. Jeg plejer at rate ud fra, hvor godt det smager. Ketchup. Hvor godt smagte det. Hvor hyggeligt var det. Hvad var prisen? Maden. Så skal det fra 1 til 5 fingre. 4 fingre. 4 fingre til hotdog smagen. Wow, den var stor. Den var god. Smagen var god og stor. Ja. Hyggeligt. Vi får 4. Fordi vi ligger lige lidt for tæt på vejen. Prisen på skala fra 1 til 5. Prisen er en stor 5'er, fordi Frederik kan ikke have pølser. Jeg har faktisk ikke set priserne. Det er en tor i prisen. Ja, det er dyrt. Det koster penge. Det er satan nemlig dyrt her på Frederiks Pølsevogn. Men det er også tæt på gourmet. Ja, det er det. Synes jeg. En hotdog svarer til cirka 3. Ja, den er rigtig ja, den er jeg enig i. Der sker noget her, så. Er vi klar? Hvad sker der? Hvad sker du? Jamen, jeg vil ikke forklare det. Jeg vil bare vise det. Okay. Ja. Ej! Hvad for? Ja. Hvor var den henne? Jo. Den var helt væk. Jeg var bare forsvundet. Tak for en dejlig frokost i Frederiks Pølsevogn. Hvad skal vi nu? Skal vi ud og kigge på byen? Ja, vi skal. Ud og opleve? Ja, vi skal. Turister? Det skal vi. I egen by? Ja, skal vi. Det skal ud i ud i min Kolding. Nu skal jeg vise dig min Kolding, Daniel. Okay, jeg glæder mig til at se din Kolding. Ja, fedt. Hvad? Så var vi her. Du tryller her, hvad? Hvad fanden er det her? Det er minibyen. I Kolding, det er minibyen. Det er fint. Du har været lidt entusiastisk i forhold til, hvor mange ting du vil vise mig. Og derfor har du endt mig her nu. Nu ender vi her. Okay, så siger du bare, jeg vil bare vise dig så meget, for jeg elsker Kolding. Og så hopper vi hen til næste sted. Kom. Dobbelt løn. Fint. Det er vist. Det er sgu da ikke toppen af Koldinghus, det her. Nej, det er det ikke. Den, hvad er det her for sted? Det her, det er Kolding Miniby. Er det rigtigt? Og det er et sted, jeg plejer at komme meget.
Hvad mener du? Der kom meget. På dates? Jeg har faktisk aldrig været på date, nej. Jeg har faktisk lige nøjagtigt for lidt tid siden har jeg sagt, at jeg godt kunne tænke mig at være på date i geografisk have. Jeg er jo single. Ready to mingle. Jeg kender jo ret mange fra Kolding, for jeg er jo fra Kolding. Ja, det ved jeg godt. Hvad kender du en sød pige fra Kolding? Jeg kender måske en par stykker til dig. Lad os snakke om det bagefter. Jeg vil faktisk bare gerne op på toppen af Koldinghus, så vi kan få taget nogle billeder deroppe fra. Så tror total jeg lokal. Så tror jeg lige, jeg gør noget andet. Ja. Hvad skal jeg gøre? Du skal bare stå og kigge. Okay. Smil, er du klar? Ja. Hvad sker det? Så er vi på toppen af Koldinghus. Det her viser mig også lidt rundt. Det her inde, det er jo fedt. Det her, det er jo den del af Koldinghus, den gamle gård, hvor de henrettede mennesker. Hvor de... Jeg tror bare, det var her, der var en markedsplads. Det her, det er jo den del af Koldinghus, hvor der var en markedsplads engang. Der er solgt luder. Det er udgangen. Det står der ikke noget. Jeg står ind herovre. Det er fedt nok. Ej, ved du hvad, det er fedt, den her. Det er sådan en til at stemple med. Ja, præcis. Fedt. Ved du hvad det her er? Det er til at lave. Prøv forsejling, du. Åh, det er også sejt. Men kan du godt optræde herovrefra? Ja, meget godt. Ja. Også fordi det ville være lidt Dave Chappelle-agtigt, ikke? Bare lige stå. Ja, Johnny Chappelle havde det. Johnny Chappelle. Okay. Nå, ja. Du viser mig fint rundt i Kolding, og vi er ikke engang færdige nu. Vi er kun halvvejs. Vi er kun halvvejs. Jamen, nu begynder det at regne, og vi er lige på tilbudte bord herinde, hvor vi sidder. Husk i kommentarfeltet. Godt. Hvad I synes om den her halvvejstur. Lige nu er vi lige inde for en kaffepause. Vi skal videre ud og besøge tartelletter og tacos. Ja. Okay. Tak for det. Tak skal tak, du have. Tak. Så. Vi tager den herfra. Ja. Skal du have lidt? Vil du have lidt? Vil du gerne have lidt? Fotosøren kalder jeg dig. Nu kan man se min røvsprækser. Jeg kigger ikke på den. Nej, det gør du ikke. Du kan godt lide kaffe. Jeg vil gerne have kaffe. Helt sort. Yes. Åh, det er dejligt. Så skal du også have lidt kaffe, Marius. Tryller du egentlig ikke snart? Det kan jeg godt. Det er ikke sådan, der er sgu da hul i den kop her. Er der? Ja, det tror jeg da. Hvorfor? Ej, hvor er kaffen? Hvor er det? Ja, det ved jeg, den er væk i hvert fald. Det er specielt. Ja, det er sjovt. Nå, kan jeg få en ny kop? det er fedt, Kolding. Jeg er så glad, fordi du har vist mig rundt til dine lokale omgivelser i din by. Men nu er det jo min tur, Marius, ja, til at invitere dig ud på et af de fineste steder, vi har på Hungry's platform, Hungry.dk. Mine damer og herrer, tag godt imod intet mindre end tacos og tarteletter. Ladies and gentlemen, food for thought. Velbekomme og velkommen til Taco Tarteletter. Nu sidder vi her rigtigt. Nu er vi her. Vi har fået noget sindssygt. Vi har bestilt noget sindssygt. Det hvide under er en kæmpe tartelet a la Mexicana. Mm. Eller chili con carne. Aha. Der er meget i. Der sker mange ting. 500 gram nærmest. Mine damer og herrer, velkommen til klassisk dansk tartelet. 500 gram på en tartelet. Det er større end Bornholm. Jamen, har du været på Bornholm? Ja. Det er jo, Bornholm kan jo være to gange inde i den her. Ja. Cirka. Altså. Nu har vi den her. Det er en taco med taco. Taco med kylling. Okay. Ja, vi skal smage på det hele. Vi skal anmelde det hele. Vi anmelder ud fra. Men skal vi så ikke bare starte det? Jo. Vi starter med den her. Ja. Så bare skal lidt. 3. Ja. Jeg har faktisk bare drømt om at spise hele den her. Ja. Men det må jeg så gøre en anden dag. Det må du gøre en anden dag. Vi kan tage ud igen, jo. Ja, vi gør det. Jo, vi tager ud igen. Hvis man optog den her. Jeg har gjort det altså bare. Jeg er glad for det. Tykke, han er glad. Du er ikke tyk. Nej, du er fed. Nej. Det er altså ikke. Er de meget stærke, filerne? Er de stærke? Ah, de nej, jeg tror ikke, der skal noget. Okay, så kan vi godt spise den. Men tarteletter er jo sunde. Okay. Det er sundt det hele. Det er kylling og og dig. Butterdej. Butterdej. Altså, det er kun sunde ting. I gamle dage, der levede man jo tarteletter. Hey, mine damer og herrer, velkommen til ASMR Taco Special. Så
Tror du, folk kan lide det? Det ligner lidt mere en tærte end en tarlet. Men det er en formidabel tarlet. Der skal jeg have lidt mere tarlet, tror jeg. Den her er ung. Den stærk? Ja, den er lige mig. Er det rigtigt? Ja. Jeg skal lige spise den her op også. Jeg er sultne. Vi har været ude lang tid. Ja. Jeg har fået én hotdog i dag. Ja, det er ikke nok. Og en kokke. Ja, men kokke, den hammer du bare, så den har ikke været rar for dig at få noget. Mm-hmm. Oh. Mm. Den er faktisk god frisk, den her. Mm. Har du sagt nu? Ja. Den fik jeg lige. Jeg ramte den lige ned. Og det her, det skal vi lige anmelde. Det skal vi. Smag. God. Den er god. Det er bedst ud af 5. Og hvad smider du? På tarlet? Ja. Det er 5. Skal jeg smide på tarlet? Den der tarlet, ikke? Jeg har den der tarlet. Det er min 5'er. Det er din 5'er. Hvad skal jeg? Skal jeg også smide noget på den? Jeg laver 4. Oh. Fordi. Okay. Fordi. Det er. Den var. Derovre. Den. Den får. 5. Vi skal tænke, at vi skal mærke på hyggen. Hvor hyggeligt har det været? Her var hyggeligt. Det er pissehyggeligt. Her var rigtig hyggeligt, og der er god stemning. Jeg kan godt lide, at det kun er os, der er her, når vi siger, hey, vi kommer. Vi skal lige opleve tacos. Det har de sørget for. Det her er en VIP, sådan. Ja. Sug det ind. Oplev det her. Faktisk, der er faktisk god pris. Der er faktisk god pris, egentlig. Prisen er vanvittigt. Det er et god pris. Tag ned og få en burger til 120 kroner, og så vil du også spare penge ved at spise en tarlet, der er meget større. Præcis. Den her tarlet, der er 500 gram, koster 55 kroner. Det er legende. Så hvad siger vi på prisen? Ud af 5? Okay, jeg viser nogle fingre, så viser du nogle fingre. Så ser vi, hvad det giver. Det er for, ja, det er for mange. Det er perfekt. Nej, det er godt. Fedt. Det er god pris. God pris, er det. Damer her, tak fordi I så med. Husk at tage med næste gang, hvor jeg skal til Esbjerg. Har du været i Esbjerg? Jeg har været i Esbjerg. Det har faktisk optrådt meget. Har du været i alle steder? Jeg har været meget, jeg bor alle steder. Tjek Marius ud. Han er Instagrammer, YouTuber, tryllekunstner, stand-upper, far, søn, mor. Og ved du, hvad du også er? Hvad jeg også? Du er totalt lokal fra Kolding. Og det er bare. Og det er jeg bare. Det er den drøm. Jo. I skal skrive en e-mail, hvis I vil mødes med mig og vise mig jeres by og være totalt lokale. Vi kan jo se, at alt kan ske. Der er blevet tryllet, der er blevet flirtet, der er blevet talked about love. Mm. Skriv til hoffe@hungry.dk. Mm. Og det var hoffe@hungry.dk. Mit navn er Daniel Hoffe. Det her, det var Marius Bak. Det her, det var totalt lokal i Kolding. Oh, det er jo ikke din. Det er ikke min. Det er din, der er her? Ja.